Baggrunden for det her store kystprojekt, den går flere år tilbage, og er i virkeligheden, at jeg har ønsket mig så langt ud til kysterne igennem mange af de store projekter, jeg har lavet tidligere i Danmark. Og der fik jeg så chancen for det, da jeg blev inviteret til projektet Danmark under forvandling. Da jeg var færdig med det, der synes jeg jo ikke, at jeg havde nået en brøkdel af det, jeg gerne ville. Så det var faktisk kimen til, at det helt store projekt gik i gang. Langs kysterne, der er utrolig højt til himlen, og man kan se langt, og man kan tænke langt. Og i øjeblikket, altså sådan som vores verden er blevet, vi har så ufatteligt travlt alle sammen hele tiden. Vejret er jo noget andet. Det har en ekstra dimension. Det blæser jo lige meget over hele landet, og det regner også lige meget. Men der sker bare noget andet, fordi havet er et stort spejl på en måde. Tingene sker dobbelt. Tingene er dobbelt. Men det, jeg laver af panoramaer, så dem laver jeg altid af 2 skud. Den kan jeg ikke få i et, fordi det kunne jeg på mit gamle kamera. Men her, der bliver jeg altid til at lave dem med 2. Det fungerer meget godt. Der er ofte nogen, der spørger, hvordan jeg vælger mine motiver. Og det er meget svært at sige. På en måde ved jeg det ikke. Jeg har det tit lidt som en kat, du ved, hvis den skal finde ud af, hvordan den placerer sig bedst på toppen af et varmeapparat. Den snurrer rundt om sig selv, og så ligger den så lidt, og så flytter den sig igen. Og jeg gør det samme. Altså jeg skal tit 2 skridt baglæns, eller også så skal jeg bare 5 centimeter til venstre. Og så kan det være, at jeg pludselig skal vente på noget, fordi det skal jeg meget ofte. Hvis jeg står med kan se, der er mange fugle i luften, så så finder jeg jo sådan mit motiv. Men så tager jeg mig tid til at vente på, at fuglene er der, hvor de skal være. Jeg havde det uheld undervejs i projektet, at i efteråret 2012, der fik jeg en nethindløsning. Og det betød, at jeg i første omgang fik 3 måneder, hvor jeg ikke måtte noget og kunne noget. Og så fik jeg nogle komplikationer, som gjorde, at jeg måtte gå sådan delvis med klap i næsten 8 måneder. Men i de der 8 måneder, der var jeg ikke i stand til at arbejde på den måde, jeg normalt gjorde. Men det lykkedes alligevel sådan at være sådan stort set i gang. Men blandt andet, så var der denne her vinter, hvor der var de der kolossale isskruninger ved Vadehavet. Og på det tidspunkt, der kunne jeg hverken køre bil eller færdes uden klap eller noget, men så fik jeg nogle veninder til at tage med til Jylland, så de kørte bilen, og de passede på, jeg ikke faldt der på isen. Altså det lykkedes rent faktisk at få lavet nogle gode billeder. En stor del af arbejdet her langs kysterne har jo også været båret af alle de mennesker, som jeg har mødt undervejs. Jeg var i Tirpitz-stillingen over ved Vestkysten og skulle fotografere der, og der kom jeg i snak med et ægtepar, som tilfældigvis vidste en masse om Skallingen. Og det gjorde, at vi fik nogle dage sammen der, og jeg fik en masse at vide
om fiskebestanden derude, og blev bragt ud på nogle af de ture, jeg aldrig var fundet ud på selv, fordi man kan fare vældig vild i det der område. Og han kendte så en maler, der boede lidt mere nordpå, op ved Ringkøbing Fjord, som jeg så kom op og besøge, og det viste sig, at han var vældig meget inde i alt omkring bunkers. Han var bunkersekspert. Mange gange har jeg mødt et menneske, som har fortalt om noget, de vidste lige i nabolaget, som var spændende og sagde, altså som fotograf, det må du have med. Blandt andet de her meget smukke mønstre med tungsand og kvartsand. Det var skipperen på den store tråler oppe i Hirtshals, som selv i sin fritid gik på stranden, ikke? Så han viste mig noget, han havde lavet der. Men der var mange, mange møder, som kommer ved, at jeg har opsøgt noget, og så er der faktisk kommet noget andet ud af det. Jamen altså her, der kan du se, hvis du ser på det her, det er jo det hele. Her, vandet, det sådan pipler ud af naturen, og det bliver bare det grundvandet, ikke, der kommer, men det bliver ved og ved. Og det har, altså der er så mange former i det, der er så mange nuancer i det. Og mere end andre steder, så er forskelligheden, hvis man er her på forskellige tider. Så sådan en dag som i dag, den er jo fantastisk med lyset, men havde vi ikke haft den blå himmel, så havde kridtet været helt anderledes nuanceret. Jeg bruger meget tid i optagelserne, men til gengæld så sparer jeg meget tid, når jeg kommer hjem, fordi altså, når jeg har taget et billede, så ved jeg, om det er der. Altså hvis man først ligesom er begyndt og har fået øje på noget, så kan der pludselig gå timevis. Det er udmærket, men der åbner sig jo bare nogle landskaber her, som man har svært ved at stoppe, når man først er begyndt. Altså omkring efterarbejdet på billederne, der gør jeg faktisk ikke ret meget. Jeg arbejder med lyset, og jeg arbejder med tonerne i billedet. Men altså mit store arbejde, det ligger faktisk, inden jeg når til at sidde ved computeren. Når jeg vælger at lave billeder op i så stor en størrelse som 1,5 gange 2,25 bliver de, så er det fordi, at der sker noget i det format. Altså jeg føler selv, at når billedet kommer op i den størrelse, så er det som at stå derude igen. Man kan næsten gå ind i billedet. Man kan føle, at man er der. Og det flytter sig fra at være et motiv, man kigger på, at noget, man betragter. Og det der, at man sådan helt fysisk er på niveau, det gør et eller andet særligt.